Fremtiden finder os i halv G. På det grønne tæppe kan alting ske. Med digitalisering af enhver maskine. Vi gør energieffektivitet til en grøn rutine. Med industri, automation i fokus. Får du 4,0 uden hokus pokus. Det handler om vision, det handler om handling. Vi tager et skridt mod en ny forvandling. Energieffektivisering i din produktion. For bæredygtighed er vores store ambition. Kom til afterparty, Flemming de skal op. Der er øl, vin og snacks, så stemningen er i top. Når messen slutter og de andre lukker ned, er snart stadig flyvende, for vi kan blive ved. Kom til afterparty, Flemming de skal op. Der er øl, vin og snacks, så stemningen er i top. Når messen slutter og de andre lukker ned, er snart stadig flyvende, for vi kan blive ved. Vi viser fremtidens løsninger, og det er smart. Der er masser af swag, det er en ny start. I halv G er eventyret begyndt. Så kom og se vores hjerter lys og grønt. Glem alt om fortiden, det er en ny tid. For vi er verdens mest bæredygtige virksomhed. Det handler om vision, det handler om handling. Vi tager et skridt mod en ny forvandling. Energieffektivisering for din produktion. For bæredygtighed er vores store ambition.